Altså, jeg siger det hver gang. Den her sang, det er den bedste sang, der. Det er lidt ærgerligt, at der er tekst på. Fordi det går lidt forvirrende for andre, når jeg så snakker, og så synger de. Det er lidt ærgerligt. Men velkommen til. I dag der spiller vi ikke så meget. Vi nåede ikke at spille så mange games, men vi havde et rigtig godt game til sidst. Eller, jeg havde nu, for jeg var bare glad for at være der. Og det var lidt med den der combo med den der scanner, og så den der sniper. Som er så fucking broken. Det har ikke virket så meget for mig før, men det der game der, der var gang i den. Ej, den er voldsom. Virkelig, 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 virkelig voldsom. Og jeg håber stadig, at det er det første, de fikser. Selvom jeg er faktisk kommet dertil, at jeg havde faktisk scanneren mere. Fordi man konstant kan se, hvor folk er henne frem for det der med at skyde igennem væk. Men begge ting skal nerfes. UFO'er, de var ikke så træls i dag, men de er stadig træls, de skal også væk. Der er en grund til, at de er forsvundet fra competitive. Så ja, de skal også lige nerfes i det normale, tænker jeg. Men ja, ikke mere snak. Lad os komme i gang. Hvad er det, du havde tænkt på, at vi skulle i dag? Du sagde, at du var et eller andet. Jamen, det var bare, jeg så, at men hvad? At hvis man bruger den der slurp truck der, så er alle one shot. Jamen, det er det. Men så kom jeg i tanke om, at du havde jo... Ja, jeg har sgu da fået kill med den og det hele. Men ja, det render. Ja. Det samme gælder med de der container. Ja. Det er altså lidt... Det kan være strong. Det kan det. Og nok ham der stak af. Så skal vi sgu markere os igen, Nufi. Det er hyggeligt. Cracked. Jeg har altid været SMG-spiller. Det er det, jeg hele tiden har sagt. Ja. Altid. Alle dage. Det er du alle dage. Alle dage sagt. Ja. Sagthed. Ja, nemlig. Enig. Drop det. Kønne, du eliminerede mig lige. Dårligt. Ja, ham den har ikke særlig meget liv. Ej, jeg er ikke fan af den der. Den det er faktisk den, jeg hader mest efterhånden. Det er den der marker. Den er nede. Ja. To sekunder. Jeg skal lige fikse min stol. Nå, ja. Hvad er det lavet? Dan. Nå, okay. Jeg kan ikke høre noget, hvis du siger noget. Okay. Ej, den er gået helt i stykket, den her stol her. Nej. Den kan hverken rulle, eller den sidder... jeg sidder sådan og vipper sådan. Jeg ved ikke, om du kan... Jeg ved ikke, jeg sætter lige mikrofonen ned på min røv. Prøv at høre det her. Stolen vipper fra side til side. Ja. Du kan sikkert ikke høre noget. Jo, det kan jeg godt. Det lyder rent mærkeligt. Okay. Det var bare det der. Jeg tager lige mikrofonen til min røv. På en UFO. Jamen, kan du ikke sætte dig ind i den? Jeg bokker helt vildt! Jamen, det er sgu da ikke mene, man skal lande ind i dem jo. UFO. Gønne! Jamen... Sætter du fast? Ej, du er god nok. Jeg fik bare glider redeploy, og så røg jeg op på den igen, og så faldt jeg ned i den. Jamen, kan du godt se det? Kan du godt se det? Kan du ikke? Fint. UFO! Nå, men jeg bliver kidnappet. Det er også fedt. Jamen, så jeg en video af en, der kidnappede folk, inden de havde fået våben. Og så tog han den bare sådan helt ud i vandet og prøvede at drukne. Jamen, det er lidt ligesom den her NPC, jeg gør mig lige nu. Så det er jo fedt. Jeg fandt sådan en alien artifact. Er du helt derude? Ja, det er rigtigt. Ja, derude, det. Den må du sikkert allerede få noget alle af. Jeg ved faktisk, at jeg har fundet nogle stykker. Men det er ikke sådan... Og du har ikke engang gået efter dem? Nej, ikke sådan bevidst, nej. Wow, kønne. Er det blevet et nyt menneske? Det tror jeg måske. Han... Ja, han er død. Der er en UFO-mand her. Der er en, der har prøvet at skyde mig med en snip-dipperhorn. Hvor er from? Jeg ved det ikke. Godt. Jeg ved det nu. Okay, ja, man kan... Ja, jeg kan se det i den retning her. Jeg lige ud og tager de her tønder herude, og lige får at kulde lige lidt ekstra. Han er død. Var han alene? Ja. Lol. Nå, lad os finde en bil. Ja, vil du have begge-shieldet? Kan du? Ja, det tror jeg. Ja. Det var ikke en klap, hvor du tog op der, kønne! Hvis der er nogen herovre, så vil jeg lige være i serien. Ramt 30. And, så meget and. Nej, hvem synes så en god idé, det? Sorry. Rammer ham en gang, så flyver han bare til munden. Og tilbage? Nej, han kom ikke tilbage. Han døde. Så. Til munden, og så døde? Ja. Fra 62 år. Question mark. Jeg blev ramt af eller jeg ved ikke hvordan. Wait. Fedt.
Nå, der står en derovre med sådan en... Ah, fedt. Okay, cool. Cool nok, cool nok. Jeg kunne ikke se strålen. Jeg tænkte, at det var UFO'en, der sprang i hovedet på mig. Igennem væg. Det er fedt nok. Okay, et potentielt counter til UFO'er. En boogie bomb kanon. Jeg tror, der er mange, der brokser over, men jeg tror, det kunne være rigtig sjovt. Sådan det, at de så bare røver ud af UFO'en, så er det sådan lidt... så risker man lidt, når man er derop. Det kunne da meget længere. Det var sikkert også pisse irriterende, men... Altså... I forhold til alt det andet, der er nu, så tror jeg ikke, det er meget mere irriterende end det. Vi er Gucci. Hej. Hey. Jeg kan lige prøve at smide. Kan du lige komme herovre? Gas. Sådan der. Den er vi i princippet ikke sikre. You are never secured. Never. Det er wallbang. I have the deadly combo, så skal jeg bare lige have den til at fungere for mig. Det er combo, mener du? Det kalder man den også, ja. Cracked, det er så også. Jeg kommer nede fra nu på ham. Og der er en her også. Nok. Og du ham. Nice. Ja, maiden er derovre nu. Cracked. Cool. Okay. Tag mig meget bedre end bomben. Nej, altså jeg vil hellere en bomb lige nu, kan jeg godt mærke. Jeg ser de her disabled UFO'er i competitive. Så de kan lige godt se, at de måske ikke lige er de sjoveste at spille mod. Så er det da bare rigtig godt at... Vent, vil du hellere have en pompe egentlig, sagde du? Hvad farve er den? Har du fået det? Grøn. Lav en bytter der. Du markerer det der, Mick. Wait, what? De fejler nogle andre. Vent, jeg sidder nede i en lille busk her, og det er jeg glad for. Kommer en fat. Nok en 100 og... meget. Hvem synes, det er en god idé sådan der? Det forstår jeg ikke. Cracket den anden. Kom her! Cracket! Han er også cracket. Nok ham her. Hey. Det er godt teamwork det her. Ja. Jeg tager alt damage, du tager alt killsen. Åh. Oh. De har simpelthen den ultimative høje grund. Jeg tror det der udenbart er en dum idé, men Lige prøve. I har også nu puttet op for det her, Tom. De sidder bare på det højeste bjerg. Med en UFO, med en scanner og sådan en der. Oh shit, der er en nede ved mig. Det kan jeg se bare på din arm her, så. Der er to mand på mig. Jeg fik den væk. Shit. Jeg tror, jeg skal tage, når de bare går ind med en tag, og man bare spænder, det kan godt køre ondt. Men dem der, de skyder så efter mig, dem op på bakken, og så var der de der. Jeg tror også, der er et hold mere. Det er lidt skuft. Hvor fuck, han er der. Nok. Nice. Maiden kommer ind udefra nu. Yeah. Eller oppefra måske. En mere. Yeah. Fuck, der er mange mennesker. Det var det egentlig rum. Nej, men det smadrede selvfølgelig væggen den første nat, for dem har de skadet på en gang. Jeg tænkte, det kunne væggen skulle da sagtens overleve, men jeg havde glemt, at de stod pickaxe på den. Hej, det er da også akavet. Du er faktisk masser af healing til mig her. Holy shit. Det er også en medkit, ja. Det er da lidt lækkert, det her. Men så er det dem, skal jeg overhovedet bruge medkit, den her 69. XD, vi gør det alligevel. Så han der nok. Det var lidt dumt. Ikke damage. Ikke damage igen. Oh. Hvad fanden er det her nu? Det er meget ægget, hvad det er. Det synes du alligevel. Det var det faktisk godt givet ret i. Holy shit. Åh, oh, game of moves. Kan du ikke master? Der skal du bare vide, du også kan se. Det er godt til ham. Hvad er det, han har flere masser med mig? Hvis han vil bare gerne væk. Han er low nu i hvert fald. Han skal bare... Og der er han med den så. Men Ikke, men der er rigtig god damage på min pomme i dag, tænker jeg. Ja. Så det er godt, at du kan skyde pisse hurtigt med den.
Det er helt skræmmende, Kat. Det er åndssvagt. Er den med competitive? Ja. Du har minigas. Jeg bare lader ham tage panik. Ja, det er åndssvagt. 85 på den ene. Ikke cracked. Og en op på taget der. Jeg prøver at flanke. Ja, de er scannet. Nok andre. Køster bare lige. Ja, så kan jeg lige få nogle våben her. Eller 80. Cracked. Jamen, jeg glæder på det. Jeg hælder på mig. Third party til gengæld, det er jeg så stor fan af, Frederik. Okay, Mads er det jo. Jeg har ikke mods. Mads. Har du ikke mods? No, no mods. Back. Knocked. Ej, han er mokken, ham er. Så jo. Er han mokken? Han er mokken. Fucking mokken, mand. Ja. Nok en. Det er ordentligt svært. Åh, den er. Han bliver ved med at heal op. Jeg kan ikke finde ud af at bruge den der lort. Jeg er glad for at være her, mand. Der er en guldskar til dig. Det er sygt, at man kan dræbe nogen uden at peak selv. Altså, du kan bare sidde bag din egen væg, jo. Det er rigtigt. Det er lidt voldsomt. Jeg er sikker på, at der er en over stadig. Nej, det tror jeg ikke. Er det klar til service, eller til brug? Ja. Det vil jeg gerne. Så lad os bare... Oh, Jesus, hvor er det henne? Du har lige smadret det. Har det? Yep. Ej, det er uheldigt. Jeg har, et. Har et. Jeg har et, ja. Ja. Om vi skulle gemme det, men vi skal bare bruge det. Nice. Og sniper, man skulle lige en Twitch TV, ja. Han sidder og drikker. Vældig good idea, Fortnite. Kæft, det er så bare... Øj, det er godt, det her. Det... Jeg har bare faktisk bare med. Ja. Jeg når... de sidste sådan... Undtagen lige ham der, så tror jeg, de sidste... Der, fem, du har dræbt, har jeg lige noget at ramme dem en gang inden, og så er det bare... Bum! Ja, så er der sgu da sniper time. Er det i hvert fald han nok? Det er så åndssvagt. Ej, ja. Men han bygger bare op, han skal ikke have noget rest, og der er zonen nu. Ja, jeg tror jeg ikke, han ved, at nå, fuck. Det er fucking også. Ja, han er helt væk. Han skal slet ikke rest. Men er det den sidste, der er tilbage? Ja, den sidste. Lad mig lige få et kill, altså. Ja, det er dig. All you. Og lige se, hvis jeg skal lige komme og hjælpe. Jeg går bare og looter. Sådan er jeg. Så nu kender vi mig. Jeg kan sige, jeg kan hente sådan noget shake ham, jo. Han døde. Han løb ud i zonen og døde. Wow, han er ikke asker hans ting. Nå, han løb ud af ham, der rebootede. Ah, let's go, ja, Nufi! Sådan, Nufi! Ej, det er åndssvagt, det her. Det er jo 200 meter væk, altså. Så kan jeg bare skyde den der og lige bygge to rampe op, og så bare snipe dem, mens de overhovedet ikke er klar på det. Altså, det skulle være sådan, at når man bliver sigtet på den her, så skulle det bare sige... Men så vil folk jo bare begynde at sigte sådan tæt ved dem, og så bare flikke over på dem. Ja, men det, altså, det kræver lidt at tage lige at flikke over på hovedet. Det er lidt, altså, mindst sværere, når man bare kan stå sådan her, bare på langt. Men hvis de bare sætter den lige ved siden af en boks, som er alligevel langt væk, så kræver det sgu ingenting. Nej, den er... ja. Den bliver... Jeg har sagt... Wait, du hoppede, mand. Men hvad? Du hoppede på det der. Det er også svært. Det er et rundt combo, det her.